Jo, alle sammen, det har man her i dag, men så er det den 14. december, og det er en fredag, og så om en uge, præcis en uge, så skal vi aflevere vores rapport, så det bliver mega fedt at se, hvordan det kommer til at gå, men altså, jeg tror godt, vi bliver færdige med den, altså, vi har nået en rimelig langt, så ja, lad os se, hvad der sker til det, men i hvert fald, ellers så er der ikke så meget at sige, egentlig. Jeg har faktisk tænkt på at lave et projekt, hvor jeg skulle samle en computer sammen, fordi at min computer kan ikke holde til at spille spil på mere, så jeg tænkte på at købe nogle forskellige computerdele, og så skulle jeg måske på en eller anden måde, eller det hedder, på en eller anden måde optage det også. Det regner jeg med at gøre. Jeg ved ikke, hvornår jeg kommer til at lave computeren, men hvis jeg gør det, så vil jeg helt klart optage det, så jeg kan vise, hvordan det ser ud. Selvfølgelig er der også andre, der har gjort det. Det kan jeg søge på Google efter, eller Google og YouTube efter. Der er mange andre, der har vist, hvordan man gør. Så jeg vil også vise min del, hvordan jeg gør det. Så ellers så har jeg faktisk ikke så meget mad tilbage. Det skal jeg også købe på et eller andet tidspunkt, men jeg tror godt, jeg kan holde den her måned ud. Men i hvert fald, der er nogle tilbud eller sådan noget der på i avisen. Jo. Det var faktisk det, jeg kom i tanke om, jeg gerne vil vise jer. Den første tilbud, det er et fisk 800 gram til 9 og 9 og den hedder 79 kroner i Fakta. Og så er der også kyllingekød i Bilka til, hvor var han, der 200 kroner, og det er altså 4 kilo, så næsten 4 kilo, så hvis man har en eller anden form for en eller anden form for bilkabutik eller sådan noget, så burde man i hvert fald gøre det. Og det er det så først i søndag, det starter. Altså det her tilbud her også, så det er søndag, det starter der. Så ja, husk at købe dem der, hvis I gerne vil have noget mad i hvert fald. Ellers så ses vi til næste gang, så vi ses.